Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi noget trio sammen med Cylon og Sagi, og vi fik et en del wins. Og til at starte med, så blev det sgu lidt skuffet. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg skiftede skin til ham her, og jeg ikke kan blive overset med det skin. Det er muligt, at det er noget med det at gøre. Men ja, folk de sad lidt med i tank til sidst, og Cylon døde lidt par gange, og det gør selvfølgelig også. Det gør Sagi også lidt. Det er, hvad der sker. Og så fandt vi ud af, faktisk, det var dog kun først i det sidste game, jeg fandt ud af, det var en ting. Det er aldrig tænkt over før. Men boomsniperen mod tanks, det er strong. Fordi næsten uanset, hvor du rammer på tanken, så rammer du faktisk hele tanken. Så du kan nemt nok nogen. Ja, man kan, altså, jeg tror ikke, det skader hele tanken, men det skader meget. Og jeg er også lige ved at få nakke en til sidst, men så var der... Ja, det var uheldigt. Men ja, det tror jeg, der er potentiale. Det er lidt ærgerligt, at den er så dyr. Men det er også fint nok, at den ikke er for billig, for ellers vil der også være for mange af dem, og så vil det være irriterende. Men det er noget, jeg lige skal huske på, at det nok er et meget godt counter. Men når I ser den her video, så tror jeg også, at byg-ting er kommet tilbage. Det er det sidste dag uden byg. Så jeg tror ikke, at altså, tanken sådan, at det bliver så stemt fremover. Jeg kan ikke forestille mig. Så det er nok meget rart. Men jeg håber lidt, at I gør det her no-build til game mode alligevel. For det kunne et eller andet, synes jeg. Men det er sjovere, det normale. Men hvis man lige skal have en lille pause fra det normale, og man ikke gider arena, så kan det være, at det er et godt afbræk på en eller anden måde. Men ja, lad os komme i gang. Jeg tænkte, jeg skulle lige prøve et eller andet skin, jeg ikke har brugt det længe, og så fandt jeg nok det bedste skin. Åh oh, nej. Jo, det er så godt. Åh oh, nej. Jeg har glemt, at han var et skin. Men jeg tænkte, han godt ligne sådan en, der kørte rundt i en tank og var træls, totalt træls type. Så det bliver godt. Ja. Ja. Han er ja. Flot. Yep. Men ja, studenterbussen er her, hvis det er, du skal prøve den. Jamen, det er en studenterbus, bare med altså sådan en russisk studenterbus, eller bus, yes. Busk? Yep. Yep. Kan du ramme? Jeg sidder inde i et spil, altså, hvem er det, du styrer? Jamen, han er cracked. Sniper. Oj, nice. Han ja, lidt cracked, han gemmer sig lidt. Han er cracked! Men der er en tank! Der er en tank! Du måske en chauffør! Jo, fuck! Jamen der, ja, der kommer også en tank. Ja, du. Ej! De opdagede Cylon, og Cylon, du ikke call eller... De er også opdagede dig, ikke? Jamen, fuck. Oh, der er det også. Du er bare jævn. Hvad laver de? De er nu ude! Kom lige op. Okay, yes. Det er så spændende spillet. Hvorfor kan jeg ikke gå ud af den? Sådan, tager den. Nice. Det vil jeg da sige, Det er sådan, du ikke dør. Du kan nok bruge en impuls over for mig også. Nå. Så er der sgu nye shockwave. Åh, nej! God shockwave. Ja, men jeg havde ham. Hvorfor den skiftede der? Lad nu være. Jeg kan også lige åbne den for dig. Oh, var der 8 der? Holy shit. De er oppe. Wait, den. Jeg sidder intet. De er oppe over os. Vi skal lige have spleefet dem. Wait. Det her er... Ja, det er en lille folk. En på os. På os. Ja, godt. Så synes jeg, du gør det en lille mystisk. Ja, undskyld. Det er fordi, jeg skulle spleefe dem. Jeg tænkte, de var oppe på taget. Jeg sad i busk. Ja, der han er død. Det er nice. 500. Han er cracked. Au. 35. Ja, men vi kan ikke gøre det. 70 cracked. Han er ude. Åh, han er oppe. Han kan ikke skyde. Bag dig. Hvor fanden du drejer rundt for at stande dig, Gud? Nå, der er de drejer selvfølgelig sammen, det er rigtigt. Der er en, der vil. Ja, det... Kan du lige komme herned? Bip. Så... Cylon! What? Okay, hvis du stopper med revive der, så har jeg sgu ikke reset dig. Så har man sgu frivet efter loot, synes jeg. Er der noget ekstra? Der er en lame, der er en lame! Hvorfor slider den her tank på hovedet? Nå, ja. Jeg har ret meget HP. Han har nogle venner. Okay, du. Meget low. Nøje. Ej, det er jo. For det er faktisk for sent nok. Nej. Det er faktisk for sent nok et eller andet sted. Sagi, se. Der ligger sådan en flot stopning til dig. Han tog SMG'en os! Men det er Gunners, den lort alligevel. Okay, nej, det var det ikke. Det var guld SMG. Var det? Okay, så er den fin nok. Han er en gris! Det ligner lidt Gunners.
Nå, men jeg har en tank, så vi kan lige finde lorter. Vi gør selv. Han er den. Ja, okay. Ja, men det er det. Ja. Det er alt meget. Hvor fanden er han henne? Den bus. Han løber det her. Ah. Hvordan fanden er han herovre? Jeg kører over med en tank. Yep. Hvordan var han? Okay, super. Men ja, det er første gang, vi vundt en triv match. Vandt vi ikke i arena i triv? Hvor er de dårlige? Hvor er de arena? Vandt vi ikke arena i triv? Det gjorde vi måske ikke. Det tæller ikke. Nå, det er okay, troede jeg. Okay, never mind. Den tak. Harry. Mange tak. Det var det, vi struggled så meget for i går. Ja, det var fandme skuffet i går. Og jeg er noget, der har vundet her, Wait, what? Man kan ikke donere mere. Jeg gør en tank. Det er ikke godt nok. Wait, der står en turret her. Det er det nyt. Jeg har også spørget nu. Hvad er sådan en heavy turret lige her? Men hvorfor er det, jeg ser sidste fire, der bare flyver? Jeg slår ikke nogen ting. Det er for, det sidder på vores, bus. Okay. Hvad sidder det fire meter ude foran min skærm? Nå, okay, det gør det ikke. Det sidder pænt meget rigtigt på min. Jeg sidder bare klar til at springe. Okay, jeg suger sådan, hvis jeg kører bare direkte ind i dem, er det det? Ja. Så nu! Så nu! Nu. Ej, nej. Det er den forkerte knap, jeg trykker på. Altså, det er meget fedt. Jeg ligner sådan. Ja, lige take two. Åh, okay, den drejer altså ikke herfor. Det gør den ikke. Nej, det gør den ikke. Det er ham der, det gør den ikke. Han har bare busset du. Jep. Den skæler på et sted meget dårligt. Ja, det var ikke det mest smooth nogensinde, vil jeg sige. Au. Ja, de er døde. Nej. Det virkede. Det gik super godt. Jep, bussen er død. Planen er løbet bagved. Han har ramt 50. Det er en sejler, der er gået bag. Ja, det er altså. Han er vildt. Han er nogen op på bakken over. Kenny Rich. Der kommer en helt skrive over den. Okay. Han er virkelig dårlig. Han er nok. Han er faktisk okay strong, den her AUG. Nå, nemt er nok. Ja, jeg har også lige problemer med at skære sted her. Kan jeg sådan... Jeg kan klippe op den. Kæft, noget parkour det her. Jeg skal helt bare nogen om. Jeg er på flankemissionen. Okay, jeg vil... Der løber ind her. Og jeg har ikke flere impulses. Det er spændende. Jeg er heller ikke... Der er mange mennesker. Det er mere spændende. Ja. Jeg... Tyler, pas på. Sidder de inde i bussen? Ja, lige på mig. Lige på bussen. Bakken på mig. Greg er 30. Død. Hun har intet liv. Nice. En mere. Er det den sidste? Nej, to. En til. Død. Der er en tilbage. Kan vi pikke af sådan? Det er yes! Nice! Det er lidt ligesom at spille Fortnite i sæson 3, når man bare løber rundt her. Ja, true. Det er faktisk hyggeligt. Ja, det er det. Hvad skal edit korset på hele tiden? Tyler'en. Nøv. Det kan godt være, at Tyler'en kun skal have shotgun SMG. Han må ikke have noget ranged. Altså, jeg har to på dem, hvis vi gør den helst. Jeg har slet ikke gjort en kvartal mange. Hvordan kan jeg se det der? Nå, en eller anden grund. Har jeg 10 assist? Ja, jeg har 8 assist. Du skal måske lige trykke escape, og så trykke ready. Og det gør den nu. Okay. Det går godt, at de ikke er der den her gang. Det er bare direkte ned, tænker. Men det går godt, at der nogen, der har en bedre landing end os. Det ligner der er det. En, der bare lander perfekt. Det er godt klar, det er det der. Og der er jo guards. De hopper i den. Nej. Det er jo... Nej. De var jo ikke i den til start. Ej, det er jo heldigt, vil jeg sige. Ja. Ej, det er lidt unlocked på. Jeg tænker, at jeg kunne have taget den frem der. Det kunne jeg ikke. Twitch TV, YouTube, Instagram on 60 Hz. Okay, super. Ja, så kunne ikke lige vælge. Nej, det blev bare det hele. Springer nu. Ej, hvor er det? Altså, hvor er du ærgerligt spillet? Ja, lidt. Snydt. Han er jeg også hoppet ind. Snydt. Dobbelt til. Triple snydt! Hvad fanden er det, der sker? Hvor er triple snydt? Ej! Han har 1 HP, han, ikke? Han har 4 HP. Og lige at timer. Ja, jeg er meget skidt. Er det med skyt? Hvad laver du, Mikkel? Hold ikke noget våben selv, jo. Tror jeg ikke har den. Det kan ikke fight.
Jamen, det var den tank. Ja. Ja, det er lidt træls, at der sidder en nede i kælderen med en SV. Ej, det var et mærkeligt spil af ham. Hvorfor vil han ikke team med mig? Gider han ikke bandes, eller hvad? Hvorfor er der tilt det? Gør jeg da egentlig? Ej, det ville være meget træls, egentlig. Det kunne noget. Lige, ej, det var en der, det er dropt. Dank E-girl. Okay. Det er godt tænkt. Det sker da jo ikke lige en Dank E-girls telt. Død her også. Ja, så dem. Nice. Den har sgu da en guldbøst ham her. Så, der nu. Yeah, det ramte. Yeah, yeah. Jeg ramte det ikke en eneste gang. What? Oh, hvordan wait. Ramte det ikke en eneste gang? Jeg tror måske... er der bug i spillet? Ja, det tror jeg da nok. Jeg har også muligvis en AI i det der, men altså... What? Det var stadig ikke fedt. Ja, yeah, 0 stykker C4 er ramt. I pludselig, tror jeg. Yep. Jeg bare har hovedet på ham. Ja. Kan man det? Hvilken kan man det? Crack. Knocked. I hate this game. Ja, yeah, det gør han. Han er hvid. Han er okay. Kom om, han er en bil. Han slider med. Wait. Ups. Det var en fejl. Ja, han var en fejl. Nice. Ja, yeah, men jeg bakker lige ind i en tank, og så er det sådan en chain reaction. Der sidder folk op på wayload igen. Altså, nu må de... fucking stop. Ja, det får de ikke lov til. Okay, ja, jeg biler det ud. Nå! Det er selvfølgelig altså, jeg landte oven på bilen. Ah, det kan jeg godt se. Endelig. Det er måske lidt uheldigt. Au. Cracker. 105. Eller 150 bare mere. Angreb! Go. Ja, det... Let's do it. Ja, det kunne man jo godt. Skal vi lige opstande først? Ej, ved du hvad? Han har... Jeg holder ham. Nej, det gør jeg ikke. Han laser. Han løber hele vejen. Dagen du ikke kommer op, så. Jamen, så dagen du ikke kommer op. Jeg har masser. Heal. Får jeg ikke dem? Heal. Nice. Galt, han gjorde da ondt. Det var da helt crazy. Jeg har fundet bedste der. Ja, yeah, den er god med musik. Not yeah. Copyright. Ja, det er pænt meget copyright. Men jeg kan godt tage den for dig, hvis det er. I'm best around. Nothing gonna keep me down. Jeg tror ikke, de siger mig det. Jeg fik ikke lige den der version. God, han lavede 3 gange bedre end i går, kunne jeg. Er det rigtigt? Det må være skinnet. Det er mit. Ej, mit. Og det var flot her. Men speaking of gode skins, ikke? Hvordan? Hvad fanden er det? Det skulle da gå under i sådan en fancy udgave. Ej, føj. Det var det stort. Fuck, han er fræk. Du fylder jo halvdelen. Ej, jeg forsvinder allerede. Nej. Han er altså nok noget af det flotteste. Ja, rigtig det. Stykke mandfolk, ham her. Du kan ikke se andet end ham. Jo. Først, man kan se alt, når man er det, så det er så godt. Nej. Holy shit, han er godt jo. Ja, jamen det er... Han gør sådan noget teleportation glitch. Yep. Nå går han af. Jamen, det er lidt hacks. Kom on. Det er godt, jeg har det der overshift, vil jeg sige. Jeg venter lige på, at det regener igen. Den bedste SMG-spil. Værsgo. Den er så god, jeg hører. Nej. Den er blevet boys, han er meget low. Jamen, hvorfor? Jeg skulle have nogle flere SMG-skud, jeg kan komme med. Der er en bowl dernede, hvis vi lige what? Skal... What? Jeg skal op i Wailord også. Ja, så jeg kan lige op i Wailord. Jeg chiller. Du kan komme op her, hvis det nej, ikke igen. Nej. Tyler! Jeg greb mig selv! Det er fedt nok. Jeg er god. Ja, den her engang. Jeg er ude af mange. Efter min gide. Hvor lige efter. Men der kommer en op. Jeg kommer en op, ja. Han er oppe ned igen. Tyler, så er det vores ind. Oh fuck. Ja, så skyder han ind. Let's go! Han sidder resten. Ja, det må da gå. Don't you know.
Ja, var det det, du også kunne? Den anden vej kunne. Den anden blev rest. Han blev rest. Vi riser bare her. Okay. Det er TV, TTV, YC, IG, On, 60 Hertz. Det er op igen. Det viser, hvor mange du spiller der. Det er lige dig, kunde. Ja, impuls. Ja, han sidder engang den ene. Han havde 14 HP. Han havde 14 HP. Mere end 2. Ej, det er krise, det. Det er... Jeg rammer ikke min skud. Der er 2. Hvordan? Ja, det var ikke krise. Han har en shotgun. Åh, nej. Han er meget low. Åh, nej. En død. Han er også low. Der er mere end en af den, ikke? Den ene er nok, og den anden er low. Han har sådan en shotgun. Nej. Okay, han med shotgun, er nok. Der er det jo heldigt, at der går en bus til respawn med en sejr. Det er faktisk ja. Perfekt. Ja. Kan du vibe den, mens du sidder? Ved du hvad, det kan vi da lige prøve at finde ud af. Hvad er det, du laver? Ja, ved du hvad, sejr? Det kan man desværre ikke. Det kan jeg ikke. Ja, der er ingen mats i, så... Healing og skud, og shockwaves. Ja, shockwaves er meget godt. Hvis du er heldig og ikke får 5 natmæssigt, det er sådan, det er rigtigt. Kan du hvad du gjort med den sponsor? Ja, den den røg. Men der er en ny bus herover, der er nogle andre, der er kommet med den anden. Af en eller anden grund, jeg ved ikke hvorfor. Men det, yes. Der kan skrive på det plads. Det var ligesom om, at den... Den har de parkeret lidt dårligt, vil jeg sige. What? Okay, du må godt finde... Nej, Dicks. Drengene, det... Har I en shockwave? Ja. Kan I lige få et... måske lige... det er ligesom, den er ret dårligt parkeret, den her. Hvad? Sådan! Nej, lige mere. Nå, der er ikke nogen... Der er ikke sådan en foran. Vi mangler en, sådan en... God. Ja. Funny jokes, fordi det er sandt. Det er Marklin næste sæson. Indes uden skov. Kan du prøve lige at sætte dig foran? Okay, ja. Skal jeg skoven? Kan jeg det? Yes. Okay, jeg er også lidt en tanke der med det skin her, så det... Jeg finder en skov til os. Okay. Jeg får nyhed til dig. Ligesom om du bare genbrugte den samme joke, som sagt, jeg lige har brugt omkring showen. Men ja, ja. Nå, hvad nu? Han hører eller ingenting, ja, men altså. Det er ikke en skid. Vi kører eventuelt så nok sådan. Tak. Ja. Nå, jo, bare hvis du går lang tid nok. Nå, okay. Det var langt. Hold da, der er jo god musik igen. Ja. Der er tindsigt skole for, hvad min funktion er. Ja. Ja, se. Okay, jeg er der. Lige om. Ej, jeg rammer bussen nu. Wait, Cylon! Cylon! Oh. Yield! Cylon! Åh, de finder mig aldrig her. Yield! En død. Åh, sæt dig lige ind i bussen. Kom ikke til at bussen. What? Oh my god, jeg rammer bare ikke med den her SMG der, altså. Morgen, den. I bedre 3, han har ikke noget liv. Du skal nok lige hjælpe, Zack. Jamen, jeg var lige glidt ind i bussen, det var mega nice. Han er nok. Det er ikke en... Au, han er langt. Au. Nej, det var det ikke. Altså... Fuck off. Fuck off. What the f... Wait, what happened, der nakker mig? Han er 1 HP. Han er 1 HP. Nice. Men der er folk op, der er en tank op. Jamen det er det, jeg sagde, der var tanks på begge sider, jo. Jeg har smækket lidt om at sparke. Okay. Bare... Min... Ting om der cracker. Jeg bager så tanken, jeg kan ikke noget op i. Den anden har jeg ikke noget op i. Jeg så... Hvor er det? Og så... Nej. Han er low ham, så jeg skyder tanken. Cracker ham i tanken. Fang mig, hvis I kan! Okay, de fanger bare. Jamen det er også lidt træls med 2 tanks, synes jeg. Det er ligesom om, det er måske lige nogen meget. Jamen, det er ligesom om... Der er ild i bussen! Der er ild i bussen! Jamen, hvorfor er der også en tank på hver side? Okay, den rammer over den her.
Okay, no, man, det godt, Mike. Okay. Han er low. Han finisher! Skønne! Okay. Hvor er det, jeg der? Han er inde! Jamen, han er low. Der er ikke noget. Mærkeligt spørgsmål. Jeg sidder oppe på mit kort. Jeg tror, mit chiller lidt. Jeg på bakken over med korten, ja. Det er uheldigt. Hvorfor er jeg skridt, jeg bare væk? Det er fordi, jeg er buschaufføren og skrevet. Det er virkelig ensomt. Ja, lidt. Buschaufføren er blevet ud, halvdelen. Nato er væk. Nok. Han har ingen respekt for, at jeg sidder i en buskamp der. Han rammer rigtig godt stadigvæk. Hvor er den anden også? Der er en low. Fuck. Den ene er low. Der er en vigget derinde her. Hey! Okay. Kønne, jeg har ikke nogen shockwaves, der kommer væk her. En low. Kønne, du er lidt dræbt. Ja, jeg har ikke. Jamen, han dør lige med. Hvordan dør jeg ikke? Hvordan dør han ikke? What? Hvordan dør han ikke? Wait, what? Du dræbte mig ret meget. Jamen, det er ligegyldigt. Hvordan døde ham der, ikke? Det, der fik mig dræbt der, det er, at de får en jung gun kill, så de fyrer bare, når han er nogen. Crack, den er nice. Det er mere lige end det er der meget low. Nice. Det er en god dobbeltjanker. Ja, yeah, ja, så kender vi ham. Okay, der var vi sgu ud. Jeg røg ud. Der røg jeg ud. Der er en fisk. Okay. Oh, det er dig. Hej. Hej. Og de kan beholde. Han wrestling. Yep. Det var slet ikke tæt på. Ah, nej. Der går lige den ene ud. Så er det lidt mindre. Okay, jeg har fugle ikke worth. Nice. Det er den ene. Ja. Jeg søger den anden ud over, så han kommer nok hjem med. Nej, vi har ikke tårn. Nej, vi har sidst. Skulle man nu kæmpe. Jamen det var det, for så kan han ikke komme op lige forløbig. Skulle man kæmpe kort. Det er 5 minutter. Åh, oh, nej. Nej! Hjælp ham! Hvor han? Hvor den er så med... Ja. Åh. Oh. Homer. Nej. Gør den anden, der bag bare. Ej. Det er lidt kritisk. Okay. Men du kan tage en ping. Det er også det alligevel. Jeg har stress på den ene tank. Åh, oh, den er god mod tanks, den her. Jamen, det er virkelig. Det er counter mod tanks. Det er helt vildt, faktisk. Og booster os. Den er virkelig god. Ja. Du er tanken. Vent, jeg ved ikke, hvor man er slut fra. Nå, der står en dernede. Åh, oh, ja. Yeah. Nej, jeg rammer hun kun. Ja, meget der. Der var kun en tank. Hvad var ham? Hvad? What? Han døde. Oh, jeg ramte ham 3 eller 4 gange med tanken, men han havde selvfølgelig 250, så han døde ikke. Hvor må vi skudde? Han tror, at de må have skudt ham i tanken, I guess. Ej, du heldes. Startede godt, sluttede knap så godt.